Hej, i dag skal vi tegne en lille tegning. En blandt delfin. Så først kan man gøre sådan, først skal man tegne efter de røde streger, og så man har tegnet det, så trykker man på videre der. Og så bliver den her rød, og så kommer der en rød, og man skal kun tegne det røde, lille grå, og man har man allerede tegnet. Så trykker man igen, så kommer der hele tiden nye hver gang, så det bliver nemmere, så man ikke skal lave det på én gang. Og så må man bestemme selv, hvornår man er færdig, eller ej, og sådan noget. Det er meget smart. Og så nu kan man, hvis man lige, så kan man lidt bobler, og nu kan man se, at hvis man nu har lavet nogle fejl, som sådan der, og sådan der, så kan man bare farvelægge den, og det bliver lidt flot, det der, og så bliver den bare mega flot, og man kan lave alle mulige forskellige, som løver, aber, alt muligt kan man, så trykker man på den der, hvis man trykker på den der, så kommer man ud til starten, og den her er tilbage og til frem, og det er start. Og så her kan man gå frem, ligesom den der, og her kan man tilbage, hvis man nu har gjort noget forkert. Og så tak for at du så med i den her video.